Vilder, pusher, dronningen og volden. Hvordan ser Christianshavn ud for dig? Tag ud og fang øjeblikket med hashtaggen Christianshavns Kvarter og deltag i vores nye Instagram-fotokonkurrence. Dit billede vil automatisk publiceres i et galleri på christianshavnskvarter.dk. Og månedens bedste billede vil publiceres i selveste Christianshavneren. Så tag ud og fang øjeblikket, og husk hashtaggen Christianshavns Kvarter.